Men det er også historien om en af Østeuropas allerstørste politiske lederskikkelser. Ja, det er historien om en maler. En maler, som var rig og berømt, og som havde alt, hvad han drømmer om. Ja, men det er især historien om sandhed og løgne. Og om drengen, der voksede op i ensom elendighed. Men det er allermest historien om min storfamilie. Ja. Og den søstre tænker os alle sammen. Papa, der altid har sin hat på. Mamma, hun vil gøre alle mennesker glade. Min smukke store søster Maria-Lena. Min grimme store søster Marcia. Men hun er meget klog. Og Misha, han er min onkel, og han er så rar. Og her har vi storbror Peppe. Han er blevet kørt over af en sporvogn, da han var lille. Og Louis! Onkel Louis kender vi ham, men han er ikke rigtig vores onkel. Han er noget af det sjoveste. Og bedstemor, hun er synsk. Hun kan se, hvad der vil ske i fremtiden. Wow. Og jeg hedder Adriana, og jeg elsker at danse. Og vi elsker musik i vores familie. Hver gang der er den mindste anledning, så spiller vi som vores lille lejlighed. Det var i 1963, jeg var der selv. Jeg var der selv. Papa, det er altså mig, der fortæller. 1962. I 1962. Og vi er i Ungarns hovedstad Budapest. Det er Bukarest. Bukarest, det er det. Vi er i en hovedstad i det østlige Europa. Tirana, Sofia, Prag, Budapest, ja, eller Bukarest. Det kunne sagtens have foregået i Bukarest. Og selvom 50 år er lang tid, er det alligevel ikke så lang tid. Men det var et helt andet Europa dengang, ja, for der var kold krig. Iskold krig. Da
markedet med et ur. Hvad siger du? Et ur? Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Du må tale lidt højere. Et ur. Et guldur. Det er en ægte Rolex. Sådan en er mange penge værd. Mindst $100. Ja, og sådan et ur, det går aldrig i stå. Ej, men alting går da i stå til sidst. Så gør det ikke. Vi er i maleren Laszlos atelier på 9. etage. Og herfra kan man se ud over hele byen. Kirketårnene og små mennesker nede på gaden. Og i det fjerne, de nye boligblokke. Nye boligblokke. Wow. Det der, det er den store leder. Og han er kommet for at hente sit portræt. De kom 4 mand højt. Følg med, sagde de. Hvorhen? Men de svarede ikke. Den slags, de uddeler kun ordre. Vi kørte gennem byen i en limousine med tuneruder, op på bagsiden af paladset, op ad en trappe, ind ad en dør, hen ad en gang, en ny dør, en ny gang, en ny dør, ind i et rum, og så pludselig, der stod han. Den store leder. Ja, han var ikke særlig stor, men du skal male et portræt af mig, jeg hører, at du skulle være talentfuld. Passer det? Det ved jeg ikke, det må andre udtale sig om. Tag nogle skitser, men skynd dig. Det skal være færdigt om en måned. Jeg har travlt. Et portræt, altså det er noget af det allersværeste at male. At male et bjerglandskab, en solnedgang, eller et kæmpe stort fad fyldt med frugt. Et æble har ingen mening om, hvordan det selv ser ud, men en person. Ja, vi har alle sammen en mening om, hvordan vi ser ud, og så ham. Jeg maler. Ja. Nu. Det er min hammer til at slå rotter ihjel med. Værsgo. Luk det op. Et ur? Ja. Det er tungt. Det er da ikke produceret. Nej, det er ikke fremstillet her, så dekadente er vi ikke. Nej. Det er fremstillet i Schweiz, og det koster $18.000. $18.000? $18.000, men så går det aldrig nogensinde i stå. Nej. Læs, hvad der står bagpå. Ja. Til en stor kunstner fra det arbejdende folk, 1962. Ja, vi sætter pris på dit arbejde, maler. Jamen. Ja. Det er jo ikke, altså det er jo ikke helt tørt endnu. Når det tørrer, så bliver farven meget kraftig, og lyset er jo ikke så godt herinde, og det kommer også meget højere op og hænge, og jeg kan sagtens lave nogle, der er masser af detaljer. Jeg kan godt lide det billede. Jeg kan godt lide det billede. Ja, tag det dog på. Ja. Han kan godt lide billeder, og det her, det er mit. Klokken er. Ja, 5 minutter over 8 til et Rolex. Går aldrig i stå. $18.000. Jeg synes ikke... Ja, det var den detalje, der bragte lyset frem i mine øjne. Ja, kunsten er at stoppe på det helt rigtige tidspunkt. Man kan ødelægge et mesterværk med et enkelt streg for meget, men det var ikke tilfældet her. Nej, det var ikke tilfældet her. Hvis ikke det var fordi, at folket krævede mit utrættelige og inspirerende lederskab, så ville jeg stå her og male. I virkeligheden,
så er jeg kunstner. Ja. Ej, tusind tak for det her ur, men hvornår skal jeg nogensinde gå med sådan en fin ur? Tag du det på ved afsløringen? Hvad er det der? Nej, det her, det skal hænge i min garage. Det er afsløringen af det mesterværk, som du endnu ikke har skabt, men som du snart vil skabe. Ja. I anledningen af vores revolutions 15-års jubilæum, skal du male et kæmpemæssigt portræt af mig. Jamen, det er jo lige om lidt. Ja, det er lige om lidt, så du har travlt. Ja, det skal være et batteri mere storslået end kosmos. Jeg står i midten. Ja. Nej, jeg går i midten. Billedet skal udtrykke bevægelse og stræben. Jeg går i midten. Helt klædt i hvidt. Ja, alle er klædt i hvidt, men jeg er det hvideste. Det hvideste? Jeg går sammen med folket. Jeg går flankeret af stærke, kraftfulde mænd og unge, stærke, men dog yndefulde kvinder. Ja. Unge kvinder. Unge kvinder. Med børn på armene. Og gymnaster. Jeg kan godt lide gymnaster. Ja. Og folket følger mig. Ja. Ja. Og folket tror på mig. Ja. Og folket tror på den sag, der er større end os alle. Ja. Og lyset i mine øjne. Det er det, du skal fange med din pensel. Lyset i mine øjne. Det skal jeg nok. Er det forstået? Ja. Hver gang jeg skal starte på et nyt maleri her, forfærdeligt et kæmpe mæssigt lærred, og så det allerførste penselstrøg, og så det her større end kosmos. Køer. Kosmos! En køer. Ham i midten. Flankeret af unge mennesker. Nej. Og lyset i hans øjne. Husk, lyset i mine øjne. Lyset, himlen, som kaster sig skær ud imod visionen. Et kæmpe mæssigt pustespil. Gamle, de må ikke glemme fortiden. Kvinder med børn på armen. Og gymnaster. Himmel, mere himmel. En næse. En hånd. En fod. Mere himmel. Jeg når det. Så der. Hey, med dig. Hey. Nej, skal vende, tror du? Nej, altså, vendes. Nej, vendes den. Nej, vendes sådan, ja. Sådan, og sådan, ja. Det var let nok. Men ham i midten. Jeg kunne ikke male ham i midten. Der var bare et stort sort hul, og hver gang jeg så på uret, kunne jeg se hans øjne og høre hans stemme. Lyset i mine øjne, maler. Husk lyset i mine øjne. Hvordan skal jeg nogensinde? Det var som om, at hele nationen kiggede på mig, og hver gang jeg prøvede på at male, så var det den her, jeg fik fat i. Skål! Lars, du skulle til at male videre. Så besluttede han sig for at tage et glas mere. For ligesom at lade inspirationen flyde. Ja. Skål! Skål. Han skulle til at sætte penslen på lærredet. Han målte. Så tog han lige et glas mere.
Ja, ja. Skål. Billig sprøjt, men han drak det alligevel. Skål. Skål. Snart var den anden flaske tom. Ja. Og der var ikke flere flasker. Så han gik ud i byen. Ja. For at finde et sted, Ja. hvor flaskerne aldrig blev tomme. Han gik ind på en bar. Og på baren, ja, udover at finde en flaske mere, der mødte han også en kvinde. Nej, jeg var bare en ung pige. Jeg var bare en ung pige, hvis hjerte var fyldt med kærlighed og glæde. Ja, samtali sama, onđe podnisa čije. Sveta, sveta, kušna sto, na ulicu doma Her bor jeg. Hvor du her? Ja. Hvor smukt. Det er dig. Der er smuk. Og vi skal have nogle flasker. Flasker, kom. Hey. Jeg kom der jo bare fra at danse, ikke? Jeg elsker at danse. Simpelthen stemningen og alle de glade mennesker. Pappa sagde, at jeg skulle holde mig langt væk fra den slags steder. Og han sagde, at hvis han nogensinde fandt mig på sådan en bar, så ville han blive nødt til at slå nogen ihjel. Ja, jeg tog derhen alligevel. Jeg sneg mig ud, når de andre så. Og maleren, han havde jeg aldrig set før. Laszlo hedder han. Han var sød og sjov og rig, tror jeg. Men altså, han dansede som en elefant, og han trådte mine tæer fuldstændig flade. Så kyssede han mig i sin gadedør, og så bar han mig hele vejen op på 9. etage, selvom der var en elevator, der virkede. Han var stærk og sofistikeret. Hey, så er der cocktail. Kom. Kom. Hey. Hvad er det? Det der. Det er ham. Det er ham, der betaler for det hele. Og hvad er klokken? 0:00. Så nu skal der arbejdes. Arbejde? Ja. Nu skal der arbejdes. Midt om natten? Ja, det er da nu, Alder. At det største kunst bliver frembragt midt om natten. Og for noget kunst. Hvad er det, du arbejder på? Ej, luk øjnene. Kom, luk øjnene. Luk øjnene. Det her, det er det allerstørste, jeg nogensinde har malet. Jeg bliver rig og berømt og... Mig. Dig. Hvad var det, du hed? Jeg hedder stadigvæk Maria Lena. Maria Lena. Så. Ikke åbne. 1, 2, 3. Hvordan? Har du malet det? Ja. Det er fantastisk. Jo. Hvem er de mennesker? Det er jo altså de gamle. Vi må ikke glemme fortiden. Kvinder med børn på armen. Gymnaster. Og en hummer. Hvorfor har du malet en hummer? Det er ikke en hummer. Det er blomster. Jeg tror, at dine meget, meget smukke øjne, de trænger til briller. Men hans øjne, jeg kan ikke male lyset i hans øjne. Jeg kan bare ikke male det. Så mal mig. Det gør jeg. Dig kan jeg godt male. Væk mig. Dig kan jeg male.
har nemlig lys i dine øjne. Du skal sidde her. Ja, så mig skal du ikke være bange for. Nej! Og du må også gerne male mig nøgen, hvis du har lyst. Ja, selvfølgelig. Og så skal du altså også være nøgen. Selvfølgelig. Der er så frygtelig mange knapper. Der er altså også mange knapper i den her. Så malede han hende helt nøgen, som Gud havde skabt hende. Ja. Man kunne se hendes bryster og hendes hofter, ja, hendes bløde mave. Ja, og de slanke lår og den kulsorte trekant lige i midten. Han malede hendes øjne, mund og hals. Det blev et meget smukt maleri. Han havde aldrig malet noget lignende. Nej, Laszlo havde aldrig før følt sig så inspireret. Og bagefter, så elskede de hele natten. Ja. Lige indtil det første solstrejf kiggede ind gennem vinduet. Og så var hun ikke jomfru mere. Nej, Sikke en nat. Laszlo sagde, at han elskede mig. Sådan virkelig elskede mig. Jeg havde så lyst til at fortælle dem alle sammen om det hele, at jeg var forelsket, og at jeg havde mødt den mest vidunderlige mand, og jeg var blevet malet. Der er aldrig nogensinde i min familie, der er blevet malet før. Jeg fortalte det selvfølgelig ikke. Og da jeg kom hjem, så var der ingen, der havde bekymret sig om, hvor jeg havde været. For da jeg kom hjem, så handlede det kun om det fjernsyn, som pappa havde købt på markedet. Yay! Way! Jeg har været på markedet, og jeg har gjort en rigtig god forretning. Jeg har købt det her, og ham der ville sælge det, han sagde til mig, du kan få det for 900. 900? Ja, så sagde jeg, du kan få 30. Ja! Så sagde han 850. Nej! Så sagde jeg 50. Ja! Så sagde han 800. Nej! Og så sagde jeg top. Ja! Ja! Hvad er det for Hvad er det, du har købt? Hvad det er? Ja. Det er fjernsyn. Det er et fjernsyn. Det er fjernsyn, ja. Vi har fået fjernsyn. Ja. Hvad kan det? Hvad kan det kan alt? Det er vores tids magi. Det er fremtiden. Hør. Ja. Hør. Hør. Kan du noget mere? Kom. Kom. Hey! Masha! Så klar. Kom. Jeg kan altså ikke rigtig få noget billede fra. Billedet kommer først om et år. Om et Åh! Altså først skal alle folk have fjernsyn, så kommer billedet. Altså, hvad har du lavet? Det er jo fremtiden, forstås det. Det er jo, i fremtiden skal vi alle folk have fjernsyn. Ej, undskyld. Altså, hvor har du været? Jeg stod tidligt op. Jeg har fået kyllinger. Ja, det er meget Hey! Du ligner en, der har været oppe hele natten. Jamen, jeg har fået fjernsyn. Jeg siger, jeg har fået fjernsyn, og billedet kommer jo over. Den skal man altså bare sætte på igen. Fjernsynet, det virkede selvfølgelig ikke. Men det gjorde bedstemors klarsyn. Hvad siger du? Det var en af de dage, hvor du fik et klarsyn. Jeg ser
Jeg ser en Jeg ser en En bavian. Bavian. En banan. Jeg ser en bastard. Hvad siger hun? En hvad for noget? En bastard, idioter. En bastard. En bastard i vores familie. Marcia. Mig? Marcia. Ej, altså jeg har jo aldrig nogensinde, altså min butik er lukket. Mig? Jeg spiller den 12-årige datter. Det var hende, der var ude hele natten. Og det er jeg. Maria-Lena. Nej, pappa. Maria-Lena. Nej, pappa, prøv at høre. Det hele er en stor misforståelse, ikke også, Bess? En bastard! Hvad? Nej, pappa. Hør, hvad jeg siger. Det er slet ikke, som du tror. Hallo. Jeg kan forklare det hele. Han er maler. Maria-Lena. En due. Godt skudt, ja. Godt skudt. Og på det tidspunkt fik pappa den skørste idé, han nogensinde har fået hele sit liv. Misha, hent Bibelen. Sådan. Nu skal vi have bryllup. Min datter skal giftes, og jeg skal være bedstefar. Og så insisterede pappa på, at jeg skulle vise hele min store familie op til Laszlos lejlighed på 9. etage. Jeg skal være bedstefar. Det havde været en fantastisk nat. En fantastisk pige. Et fantastisk maleri. Det bedste, jeg nogensinde har malet. Og da jeg vågnede, var hun væk. Jeg ved ikke engang, hvor hun bor, eller jeg nogensinde skal se hende igen. Maria-Lena. Der er mindre end en time, til han kommer efter sit billede. Mine hænder ryster, mit hoved gør ondt. Hvordan skal jeg se? Hvem er det? Det er os! Os? Ja, ja! Hvem os? Din familie! Er det mor? Nej! Er det Tante Julia og de små hunde? Nej! Ah,
Onkel Ratsko? Nej! Hvad er det så for en familie? Din nye familie! Min nye familie? Ja! Jeg har ikke nogen ny familie. Gå med jer. Stop! Hvis jeg lukker jer ind af, så vil jeg være smadre min dør. Ja! Kom ind. Hvad er det her? Ja, og jeg hedder Marcia. Tak. Og hvad laver de her? Det hele startede med, at pappa havde købt et fjernsyn på markedet. Det var det fjernsyn, det kommer og så fik bedstemor et klarsyn, og så der var en bastard på vej. Så gik pappa amok og jagtede mig med en pistol rundt i lejligheden, så skød den due. Og jeg siger bedste, at jeg er gravid, og pappa siger, at vi to skal giftes. Jeg vil ikke giftes. Jeg er kunstner. Jeg er maler. Er du maler? Har du malet det? Ja. Nej, lad være mig. Det er helt tørt endnu. Jeg har faktisk lidt travlt. Hvorfor har hun en hummer i hånden? Det er ikke en hummer, det er blomster. Men det her, det er ikke vindue, så Nej, det er ikke noget vindue. Det der skal hænge der. Det er bare ikke helt færdigt endnu. Jeg har faktisk travlt. Er det ham, du maler? Ja, selvfølgelig maler jeg ham. Jeg er statsansat kunstmaler. Jeg skal male ham. Au, pappa! Hvordan kan du finde på det gør ondt. at gå i dag med sådan en fyr som maler? Hvad er det? Det er ikke, som du tror. Er det vores Maria Lena? Ja. Mit barnebarn? Ja. Du har jo ikke noget tøj på. Det er kunst. Ligger der. Med dine bare. Hvordan kunne du, Maria Lena? Det er kunst. Det er noget af det bedste, jeg nogensinde har malet. Nej. Jeg forbander dig! Ja, jeg forbander din modbydelige malersjæl. Og jeg forbander dine beskidte malerhænder. Og jeg forbander dine modbydelige malerpensler. Fra i dag, så vil de kun føre dig til undergang og fortabelse. Nej, du er ikke mit barnebarn længere. Jeg skal ikke giftes. Det der din bedstemor sagde. Er det sandt? Bedste siger.
Det koster $18.000. Og det er fra Schweiz. Og det kommer aldrig nogensinde i stå. Bedstemor havde selvfølgelig ret. Da vinteren kom, var jeg enormt som en ballon. Jeg anede ikke, hvad det kunne blive så stort. Alt gjorde ondt. Kryb, mine ankler. Og da det var tid, tog jeg på hospitalet. Det var rædselsfuldt. 20 timer i et lille bitte værelse med afskallede vægge og så en masse blod. Det blev en lille dreng. Med bitte små hænder og bedstemors grønne øjne. De sagde, jeg var nødt til at give ham væk. Og en tyk dame på et kontor bad mig underskrive nogle papirer. Jeg kunne overhovedet ikke læse, hvad der stod, og hele stedet det stank af opkast og fyldte askebæger. Jeg skrev papirerne under, og så gav hun mig en madkupon. Så fortalte hun mig, at han ville blive anbragt på et børnehjem. Og jeg spurgte, jamen det er ikke for børn, der ingen forældre har. Og hun svarede, det har han heller ikke. Så kaldte hun mig luder. Ikke til mit ansigt, men til min ryg, i det jeg gik. Så gik jeg hjem. Ja, pappa han endte med at tage mig tilbage. Det var så frysende koldt den vinter, og pappa han sagde... Ja, Margareta. Nu kan vi da dø af kulde, i stedet for at dø af skam. Marcia synes, jeg skulle sælge rød. Ja, og købe en motorcykel. Og køre til Amerika. Jeg havde allermest lyst til at smadre det. Jeg beholdt det. Det var mit. Ja. Det drengs. Maler, luk mig ind. Jeg vil se billedet. Er det virkelig dem allerede? Jeg er gået hele vejen op ad de forbandede trapper for at se det billede. Luk så den dør op. Hvorfor tog de ikke elevatoren? Fordi den ikke virker. Luk mig så ind. Kan de ikke komme igen i morgen? Sig mig engang, tror du, det er en rengøringskone, du taler til? Luk så den dør op. Aha. Gymnastikpiger. Jeg kan godt lide gymnastik. Og de gamle, de må ikke glemme fortiden, vel, maler? Og en fiskerpige. Nej, det er nu blomster. Nå, jeg troede, det var en hummer. Nej, jeg havde faktisk brugt det meget. Men jeg har lige et enkelt spørgsmål. Ja. Hvor er jeg? I midten? I midten? Ja. Mine sko er i midten, og mine knæ er i midten, men hvor er jeg? Det var ikke helt færdigt endnu. Du har altså malet alle bipersonerne, men du har lige glemt hovedpersonen. Nej, det var ikke helt færdigt endnu. Hvor er billedet af mig? Det er ikke helt færdigt endnu. Det mangler bare... Nej, det er ikke det der billede. Det er ikke det der. Nå, det er hende, du bruger tiden på, hva'? Nej, det gør jeg ikke. Sikke nogen. Og sikke en urskov, og sikke hun kan. Nej. Har du? Hva? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Du er en rigtig mandfolk, ikke maler? Jo. Ved du hvad, dengang jeg var ung, Ja. der kunne blive ved og ved og ved. Ja. Men hvor er billedet af mig? Hvad er det? Er det mig? Er det sådan, du ser mig? Der er intet i det billede. Jeg ligner jo en forbryder. Hvor våger du at fremstille mig på den måde? Er det sådan, du ser mig? Er det sådan, I ser mig? Er det sådan, I ser mig? Jeg finder mig ikke i det. Der. Sådan her. Ser jeg ud. Giv mig noget at stå på. Ja. Høj, intens,
intelligent, inspirerende personlighed. Jeg er en person. Hey, kom med mine gymnastikpiger. Kom tilbage med den. Kom. Og min hummer. Folket følger mig. Jeg viser folket vej. Jeg er folkets far. Folket elsker mig. Folket elsker mig. For jeg har lyset i... Maler. Hvad med lyset i mine øjne? Der skulle jo være lys i mine øjne. Der er ikke noget lys i deres øjne. Det ved jeg godt, men du skal male det. Det er jo det, jeg har ansat dig til. Det der ur. Hvor er det henne? Giv mig det tilbage. Jeg har givet det væk. Har du givet det der kostbare ur væk? Det var en gave fra et arbejdende folk. Det er da synd, at det var en gave fra mig. Giv mig det. Hvem har du givet det til? Pigen på billedet. Har du givet mit kostbare Rolex ur væk til den lille beskidte luder? Hey, kom med det. Kom med det. Hvad skal du gøre? Arrestere mig, torturere mig og henrette mig og... Nej, maler. Jeg vil ikke arrestere dig. Og jeg vil ikke torturere dig. Jeg vil ikke henrette. Kom her. Hey, du maler. Det her, det er Arbejdernes Republik. Og nu skal du arbejde. Ja, ud af den her luksuslejlighed med elevator det hele. Ud og male vejstriber. Og plankeværker. Og varme rør. Og lokummer på stationerne. Og ved du hvad? Ja, du vil blive glemt. Eller ikke din mor vil huske dit navn længere, maler. Og hvis du nogensinde så meget som sætter en pensel på lærredet igen, så skal du få med mig og min statsmagt at bestille. Er det forstået? Er det forstået? Ja! Ikke mere kunst til ham. Nej, ud og man striber på vejen. Ja, og lokummerne i fængslerne. Skilte på togstationerne. Han blev sendt langt ud på landet og malede stakitter. En gang imellem, så gemte han det maling. Han tog det med hjem, og så malede han i al hemmelighed det samme billede. Den samme kvinde. Pige. Ja, hende fra dengang. Tiden gik. Tiden gik. Ja, tiden den gik. Og årene gik. Mange år. Ja. Og den store leder, han var selvfølgelig stadigvæk den store leder. Ja, helt uundværlig for landet, mente han selv. Ja, men selvom landet havde den store leder, så gik det faktisk ikke rigtig fremad. Hey, det gik nærmest baglæns. Og det var der nogen, der var utilfredse med, og dem skulle der være nogen til at holde øje med. Det var politiets opgave at holde øje med alle de utilfredse. Ja, men der var også nogen, som holdt øje med politiet, som holdt øje med de utilfredse. Ja, faktisk så var der også nogen, som holdt øje med dem, som holdt øje med politiet, som holdt øje med de utilfredse. Og faktisk så var der også nogen, som holdt øje med dem, som holdt øje med dem. Ja, altså alle holdt jo øje med alle. Og hvad med drengen? Ja. Hvad med Maria Lenas dreng? Jo, drengen han voksede op på en anstalt for forældreløse. Der var noget særligt ved ham. Bare han så på sine kammerater, så blev de bange for ham. Han havde de der øjne. Ja, og alle kaldte ham bastarden. Ja, altså når ikke han hørte.
Da han var 16, så kom han i militæret. Der gjorde han det rigtig godt. Han kravlede stille og roligt op ad rangstigen. Og senere så kom han ind for politiet. Og han steg i graderne. Alle frygtede ham. Han gjorde ikke rigtig noget. Han kiggede bare på folk med sine øjne. Og når han så på en, så kunne man kun tilstå. Så han kom selvfølgelig i sikkerhedspolitiet. Ja, og også her steg han i graderne. Og så kom han i det hemmelige politi. Ja, og også her blev han kaldt bastarden. Bastarden. Hey, du der. Ja, dig med tørklædet. Ja, dig undermåler. Du er en tyv. Ja, jeg er. Og dig gamle. Ja, dig med stokken. Du er en løgner. Ja, jeg er. Du er en bedrager. Ja. Og dig. Ja, dig med den store, grimme tud. Du er pervers. Ja. Luder. Sortbørshej. Dig. Ja, du er en dårlig mor. Og dig. Kig på mig. Ja. Din samvittighed er ren, men jeg holder øje med dig. Luder. Og det var det her talent, altså det med øjnene, der førte ham hele vejen til kontoret oppe i den store leders palads. Med ægte marmor på gulvene. Og draperede fløjlsgardiner. Og en lysekrone. Det er den store leder. Han er den samme. Han er bare blevet meget ældre. Men der er jo også gået 25 år. Mindst. Er det dig, de kalder bastarden? Ja, det er mig. Og hvorfor gør de så det? Jeg kan se i folks øjne, om de taler sandt eller ej. Aha, den slags bastard. Hvordan bærer du dig ad? Det er en hemmelighed. Du har ikke nogen hemmeligheder for mig. Jeg er denne nations fader. Hvordan bærer du dig ad? Da jeg var 8, jeg voksede op på en anstalt for forældreløse. En dag stod der en fremmed kvinde uden foran hegnet og kaldte på mig. Vladimir! Vladimir! Hun kendte mit navn. Jeg gik hen til hende. Hun var en af dem. Fattig selvfølgelig, men også smuk på sin egen måde. Hun tog fat i mine hænder og trak dem ud gennem hegnet og holdt mig fast. Og så kiggede hun mig direkte ind i øjnene med et insisterende blik. Hun havde det her ur. Hun trykkede det ned i min hånd og sagde, det er til dig, Vladimir. Det har været din fars. Det er et godt ur, Vladimir. Det er mange penge værd. Det er lavet af guld. Og så går det aldrig nogensinde i stå. Så fortalte hun mig, at hun hed Maria Elena, og at hun var min mor. Og jeg kunne se i hendes øjne, at hun talte sandt. Aha, det er altså fra hende, du har dine særlige talenter. Ja, måske. Det er bare noget, jeg kan. Jeg tager aldrig fejl. Aha. Jamen, Vladimir.
så se mig i øjnene. Er jeg en mand, der lyver? Ja. Godt. Dig kan man stole på. Vladimir, alle mennesker i det her land lyver. De siger alle sammen, at de elsker mig, men de lyver. De konspirerer imod mig. De gør alt det, de ikke må. De sidder derhjemme bag nedrullede gardiner med deres hjemmelavede antenner og hører radio og ser fjernsyn deroverfra, og de er begyndt at tale om frihed og herre bevares. Som om det ikke er her, at den ægte frihed eksisterer. Man kan sige, at de på sin vis er spærret inde, Vladimir. Jeg har lavet en liste. En liste med navne. Navne på personer, jeg vil have, at du skal opsøge. Du skal opsøge dem. Og du skal se dem ind i øjnene, og du skal fortælle mig, om de lyver, Vladimir. Og hvis de lyver, så skal du arrestere dem. Du kan være som en søn for mig, Vladimir. Jeg havde også engang urmand til det der, og jeg gav det til en, der svigtede min tillid. Du vil aldrig svigte min tillid, ved du vel, Vladimir? Læs, hvad der står bagpå. Til en stor kunstner fra det arbejdende folk. 1962, ja, det var det, der stod. Vent. Jeg har en tilføjelse til listen her. Opsøg ham, hvis han der lever endnu. Og tal lidt med ham. Han er en særlig gave til dig, Vladimir. Betragt ham som en særlig gave til dig. Tag hele listen og undlad ikke en eneste. Og så tag ham der til allersidst. Han er en særlig gave til dig. Han er en særlig gave til dig. Ja, og sådan var det. Ja, jeg gik igennem listen helt fra toppen. Og ja, de løg alle sammen. Og så arresterede vi dem. Ja, det var jo det, der var meningen. Og når pladsen blev for trang i cellerne, så læggede vi fangerne fast med håndjern til varmeapparaterne. Men de fleste havde ikke gjort noget særligt. Set ulovligt fjernsyn eller handlet på det sorte marked. Ja, eller fortalt dårlige vittigheder om den store leder. Men alle tilstod et eller andet til sidst. Jeg nåede igennem listen og manglede kun den store leders sidste tilføjelse. Min gave. Og han boede i en lille bitte lejlighed på toppen af en høj bygning. Hey, den virker ikke. Elevatoren virker ikke. Virker elevatoren ikke? Elevatoren virker ikke. Der er trapper i hjørnet. Trapper. Masser af trapper.
En due igen. Ret skudt. Det er politiet! Luk op, det er politiet! Jeg er på vej! Ja, det er politiet! Luk op, jeg slår døren ind! Ja, nej, stop igen! Ja, Var det nu eller aldrig? ja, Luk op! ja, kom, døren er åben, kom ind. Ja. Ja, så... Hvad er meningen? Jeg bor allerøverst. Det er til dig. Ja, Bor du her alene? ja, jo, ja, det gør jeg. Ja. Hvad er det der for noget? Det her er bare sådan nogle gamle møbler, som jeg skal smide ud. Og det der, det er en gammel fod? Eller hvad? Nej, ja, den er blevet for lille, så jeg har fået en ny. Så. Ja, der var meget støj før. Ja. Musik. Ja, jeg har hørt en lille, bitte smule radio. Jeg har dit navn her på en liste. Nej, jeg står ikke på nogen liste. Jeg har bare en gammel mand, som bor jeg op med nogle gamle møbler og nogle biler og sådan nogle ting, som ikke... Maler du? Nej, det gør jeg ikke. Altså, jo, er vejstriber og lokummer og døre og vinduer og plankeværker og spaltene og alt. Altså, Og hvad er det her så? og bare sådan noget gamle maling. Og den her? Det er nogle der. Gamle Og den her? Nej, bare sådan noget. Og det der? Hvad er det? Det er en maleri af en pige i øjnene. Det ser ud til at være et meget privat maleri. Hvem er det? Bare en, jeg engang har mødt. Det er jo den samme kvinde på alle billederne. Hvem er hun? Det er bare en pige, jeg engang har mødt. Det er bare en gammel mands historie. Det er ikke noget for politiet. Fortæl mig nu, hvem hun er. Det er mit livs største kærlighed. Jeg malede et billede af hende, og så mistede jeg hende Hvor mødte du hende? på en bar. Hvornår? Det er længe siden. Ja, hvor længe? 20, måske 25 år siden. Vi festede, og vi dansede, og vi drak. Fortæl mig mere om den kvinde. Hun var en pige, hvis hjerte var fyldt med kærlighed og glæde. Og hun var en af dem der, du ved, sådan... Da jeg vågnede næste morgen, så var hun væk. Væk? Jamen, hun kom tilbage senere på dagen med hele sin familie. Men de har altid sådan nogle kæmpe store familier, og det var fuldstændig surrealistisk. Hendes bedstemor havde haft et klarsyn og var sikker på, at nu var hun gravid, og jeg skulle gifte mig med hende. Men det gjorde du ikke. Nej, det ville jeg nok have gjort. Jeg har ikke kunnet male andet end hende siden, men på det tidspunkt, jeg var på toppen af min karriere. Jeg kunne ikke gifte mig med sådan en som Så du hende igen? Nej, Hvad med barnet? Fik hun det der barn? det ved jeg ikke. Hendes bedstemor havde haft det der syg, men jeg gav hende faktisk et ur, et meget kostbart ur, som jeg lige havde fået af. Det kan være lige meget. Hvad var hendes navn? Maria Lenner. Maria Elena. Var det det her ur? Hvor har du det fra? Har du stjålet det fra hende? Du er arresteret. Du er en fjende af staten. Afsted med dig, med dig til mine kolleger nedenunder, og ikke... Ingen nummer, du. Afsted med dig. Hvem er du? Forsvind! Når jeg
kan spørge dig om bare... Nej, forsvind! Da han så op, og ud af vinduet kunne han se røg over byen. Masser af røg. Helikopter hen over Og paladset. soldater. Gaderne var fyldt med soldater. Folk råbte, og jorden den rystede. Det var fordi, der kørte tanks rundt i gaderne nu. Og masser af mennesker, og de råbte og skreg. I det fjerne kunne han se paladset. Der var ild. Hele den ene fløj brændte. Jeg løb ned ad trapperne. Ja, alle 15 etager, og jeg kastede mig ind i bilen og bad om at blive kørt afsted til paladset så hurtigt som muligt. Vi kørte afsted med blinkende lygter og hornet i bund. Der var tusindvis af mennesker i gaderne. Det var umuligt at komme igennem. Folk de hamrede og bankede på bilens ruder. Forsvind! Gå væk med jer! Lad mig komme igennem! Det er vigtigt! Jeg måtte opgive. Til sidst måtte jeg springe ud af bilen og løbe til sidste stykke op til paladset. Alt var et stort kaos. Der var kameraer over det hele skilte. Folk fra fabrikkerne, mænd, kvinder, knust glas. Og alle vagtposterne var væk. Jeg løb op ad trapperne. Op til paladset. Ned ad de lange gange. Hen til den store leders kontor, hvor alt var et stort rod. Og kaos. Og der stod han. Vladimir. Er det dig? Ja, det er mig. Gå væk fra vinduet. Du bliver skudt. De skyder på folk, Vladimir. Det er ikke mig, de er ude efter. Hvad er det, der sker? Du ved det. Det er jo dig, der ved det, Vladimir. Hvad er det, der sker? Jeg var midt i min tale til folket. Midt i min store tale om fremskridtene og 5-årsplanerne. Og lige med så begyndte de at råbe og skrige. De hylede og skreg, Vladimir. Jeg kunne ikke få ørenlyd. Du skulle sørge for, at det her ikke skete, ikke? Det var jo dig, der skulle sørge for, at det her ikke skete. Jeg gav dig en ordre, Vladimir, men du har sættet min tillid. Du har. Ti stille dernede! Gå hjem, alle sammen! Gå hjem og pas jeres arbejde! Dette er en befaling! Hvad er det, de vil? Vladimir. De vil slå dig ihjel. Slå mig ihjel. Slå mig ihjel. Vil I virkelig slå mig ihjel efter alt det, jeg har gjort for jer? Utaknemmelige kujoner! Man slår ikke sin egen far ihjel! Vladimir. Jeg slår ikke sin egen far ihjel. Lad være med at se på mig på den der måde, Vladimir. Hvad ved du med den hammer? Folket er trætte af løgnene. Folket vil have sandheden. Sandheden. Ved du hvad? Der er ikke nogen, der interesserer sig for sandheden, Vladimir. Folk, de vil have håb. Håb. Og jeg er håbet. Jeg bærer håbet. Jeg bærer lyset. Jeg har lyset i mine øjne, Vladimir. Der er ikke noget lys i dine øjne. Jeg er træt af løgnene. Jeg vil have sandhed. Lad være med at se på mig på den der måde, Vladimir. Kære, vi skal have sammen. Vi kan rejse væk fra alt det der. Vi tager den med i tåber, der er ude. Det er dotter, så jeg har flere, hvor det kommer fra. Og jeg har en helikopter over på taget, der kan tage os væk herfra med det samme, Vladimir. Ved du hvad? Du er som en søn for mig. Det er mig, der har opfundet dig, Vladimir. Uden mig, så var du ingenting. Du kan ikke så meget hjælp. Men vent. Du kan få min ur. Du
kan få mit ur. Det er et... Værsgo. Det er et kostbart guldur. Det er en Rolex. Det er fra Schweiz, Vladimir. Og det er et formue værd. Og ved du hvad? Det går aldrig i stå. Sådan et ur. Det går aldrig nogensinde i stå, Vladimir. Værsgo. Alting går i stå til sidst. Det var så historien om sandhed og løgne, og historien om en dreng, der blev voksen. Og historien om en stor politisk leder, der i dag blev væltet af sine egne. Og historien om en maler, som havde alt, og som mistede det hele. Det var selvfølgelig historien om den unge smukke pige, hvis hjerte var fyldt med kærlighed og glæde. Men det var allermest historien om en stor familie, der